Jeg har arbejdet for Kåre i 2 år. Håber, jeg skal gøre det i mange år frem. Jeg jobber i Kåre Norge, og jeg har jobbet der i snart 10 år. Jeg har jobbet i 4 måneder nu. Det er skønt at jobbe for et företag, som er väldigt öppet for forandringer. För man får motivation att komma till jobbet. Olen Kårilla töissä siivojana. Ympärillä on hyviä työkavereita ja forskellige initiativer, der er kommet. Blandt andet kører vi food waste. Hvordan kan vi minimere vores madspil? Det store udviklingen er, hvordan vi återvinner luft og vatten og varme og kjøle. Vi skal återvinne alt. Hår er jo flinke til at se forbedringer, se forandringer, tænke nyt. Bra service er at give det lille ekstra, fordi at vi er det ansigt utad. Det er jeg rigtig glad for, at man har kunden i højsædet. At det ikke er bare pelkka siivoja. At kuitenkin mulle tuntuu, at mä olen jotakin, että siellä. Vi arbetar alla tillsammans för ett bättre kår.